The Gulag? Oh well. Jeg tror ikke rigtig, jeg fattede, hvor vanvittig Johnny to the Jesus er i The Gulag. Står du bare her og camper den af? Hvor er du? Where you at, boy? Altså, jeg er ikke til det der turtle gameplay. Kom nu. Hvor er du? Nå. Oh, I'm sorry. Jeg bag dig. Kan du fatte det? He too good. Jeg tror ikke rigtig, de har nogen idé om, hvor god jeg er til det her game. Jeg tror ikke rigtigt, de har nogen idé om, hvor god jeg er til det her game. Kan du komme lige her med, at de så læg der? Kan du læg der? Fy for satan, du er som en hui. Gå i hjørnet og læg der. Hui hui huse. Nier med dig. Så ligger den der på trappen. Forfærdeligt sted at dø. Fordi med, at man dør, du ved, så slider man sådan lidt ned ad trapperne. Og så efter man er død, så brækker man sådan lidt knogler på vej ned i helvede. Forfærdeligt sted at dø. Lige på trappen der. Got to hate it. Hvad har du? Hellspawn og nogle ting og sager. Du har faktisk nærmest det samme loadout, som jeg har. Så vi var totalt på even playing fields. Det var så lige, som det overhovedet kunne være. Selvfølgelig bortset fra, at jeg havde high ground og skød dig lige ned i nakken. I know, men stadigvæk. Ellers så var det så lige, som det kunne være. Et kill, det vil sige, at jeg nåede op på hvad? 5% af de kills, jeg nok ender med. Det er en ganske fin start. Enemy team is tracking your location. Alright. I'll see about that. Lad os nu se, om ikke the hunter becomes the hunted. For der kan kun være en i toppen af fødekæden. Det er noget, der hedder Apex Predator. Har I hørt om det før? Der kan kun være en top dog i fødekæden. Hvad fanden er det der for noget Too Fast Too Furious shit, han har gang i? Bare sender biler flyvende ned i hovedet af mig. That's not nice. Fantastisk. Fantastisk, det bliver skudt i røvhullet. Prøv lige se, som I sandwicher mig. Hvad fanden er det her for en pornofilm, jeg er med i? Vi er penetreret bagfra, forfra. Så kæmpe sgu da som mandfolk. God damn it. Altså, jeg troede, jeg havde fødselsdag, sådan som jeg styrer på de flag der. Vinder lige gulakken. Jeg har det, som om jeg er med i en Nicki Topgaard-video. Der er bare et eller andet, der mangler at fylde cola i det her badekar, så kører vi kraftedeme. Hvad er det for nogle papirs, fordi de sender ind? Jeg er ikke imponeret. Hvorfor ligner det egentlig sådan hvorfor ligner snuden på de der fly peniser? Nå, var det mere et airdrop, de kom. Okay, så skal jeg måske ikke svinde. I forhold til, at de lignede et forplantningsorgan, så er de faktisk fede nok, de flytter. Nemlig, Johnny. Vent på dem. Ikke bare løb ind i cirklen som et eller andet idiot. Ikke bare løb ind i cirklen som et eller andet moron. No. Vent på dem, Johnny. Cirklen bliver mindre. Grebet om stroben strammer sig. Men der er én spiller i hele den her lobby, som ikke går det mindste i panik. You guessed it. Johnny Jesus, the chosen one. Han ved det, hans game, det her. It game, it win. That's how we do it. 100% top fragger i lobbyen. Just, altså, som om, at jeg gjorde det som et fuldtidsarbejde. Vent på dem, Johnny. Vent på dem. Nej, så lavede han en dropshot. Hvor unfair. What a little bitch. I gemte dig ind i huset. What a little bitch, boy. Skal jeg fragge alle sammen på vej til min victory, eller hvad? God damn it, man. Sådan en lille bitch boy. Hvad kan han? Ingenting. Warzone victory. More like Warzone steal the shit. King of the lobby. Frag leader coming in hot with a parachute. Enemy spotted up top. Hvad laver du helt deroppe, boy? Er der ikke nogen, der har fortalt dig, at jeg er højere op, du er? Hvor længere er der altså faldet? I told you! Jeg fortalte dig det! Så lyt nu! Jeg prøver at gøre de her folk bedre. Jeg prøver at educate de her noobcakes, men de forstår det ikke. Se, nu kravler jeg sten. Karrieresten. All the way up! Jeg prøver at forklare dem det, men de vil ikke høre. De vil ikke lytte. Og se nu her, hvad der sker her. Og nu får jeg bare det ene guffelig guff efter det andet. Altså, de vil ikke høre. Alright. Hvis ikke de vil høre, så lad dem da betale prisen. Og fy for satan, prisen den er dyr. Am I right? Parachute. There we go. Like a pro. Enemy UAV overhead. Gassing inbound. Marking new safe zone.
Okay. Nemt! Få dem nu væk! Få dem væk! Grassland Camo Unlocked. Hvad skal jeg bruge camo til? De må gerne se mig. De må gerne se mig alle sammen. Jeg er lige her, pækkoder. Samuel, han har penis og daddy. YouTube-pædagogen svinger med kokken, og så er det ned. Altså, prøv lige at se. Jeg har 17.000 nu. Ned! Og det var helt ned. Hvor mange vil de være om mig? Altså, jeg kan gøre det her hele dagen. Hele dagen. Jeg har ikke andre planer. Det eneste, jeg skrev i min kalender, det er bare flækkefest. Horefest. Altså, ren fucking harem med alle de her little bitch boys, der bare får noget sidste mand. Altså, det er for sindssygt. Køb en lobby med Johnny Gade i dag. 9 ud af 10 vil ikke anbefale det. Fordi de ved, hvordan det kommer til at gå. Jesus, det er det mit game. Det kan godt være første game, vi lige stjålet vores podieplacering. På nummer 1 spottet. Vores guldmedalje blev taget fra os. Vi var altså allerede ved at smage og tykke lidt på den. Men vi blev nødt til at slippe afsted med bronze, fordi sejren blev stjålet og revet ud af hænderne af os. Men her er vi. Here we are. Yet again. Going for gold. 32 tilbage. Jesus. Der er 31 af dem her, der kommer til at få sig en grim overraskelse. Og jeg er ikke i den pulje. Hvad fanden? Hvad fanden? Hvad? Nej! Hvor heldig! Jeg løber lige ind foran ham! Come on! Argh! Alright. Crossbow, det er faktisk mit mest dødbringende våben, så ja. Yeah. Der! Vi fik en... Hvem fik... Jeg fik ham! Han fik mig! What? Hvad skal det sige? Vi dræber hinanden? What? You play what? What? What is this game? Complete bullshit. What is this? Leave, det bliver et leave game lige her nu. Fy for satan, altså jeg blev røvrendt. Master Chief, this ain't it, Chief. Røvrendt. Enemy spotted, han er oppe på toppen af bakken. Jeg ved ikke, om han har lige så godt syn, som jeg har. Men jeg har spottet ham på lang afstand. Jeg har så ikke lige spottet, der ikke var en dør der. Men it's okay. Han kommer den her vej. Yep, I know. Men jeg går sjældent i panik. Der røg dit armor, der vist. Der røg dit hoved, der vist. It's a headshot, boys. We in this. Du skal ikke komme og sige, at du havde et eller andet snipervåben. Altså, hvad fanden? Silenced LMG, okay, helt sikkert. Vanvittig loadout, men du forstår ikke at bruge det. What is this? Is this a legendary box? Så sker der armor satchel. Sådan en hej allerede. Sådan en hej allerede, please. Se mig engang. Har vi en camper? Nå, men jeg vidste ikke, vi havde en camper. Du kunne bare fortælle mig det, hvis du var en camper. Jeg ville da hellere gerne snakke med dig omkring dit camperi. Men det kunne jeg ikke vide. Vel? Du bliver nødt til at fortælle mig det, hvis du camper den hele dag. Okay? I'm coming for you. Jeg ved godt, jeg skulle blive op af ladderen. I don't care! I'm coming for you! Hvad vil du? Altså, udover bare sidde og gok dig selv. Altså, sidde bare og river dig selv i pikken. Altså, hvad vil du? Så mit loadout drop, det skal selvfølgelig være deroppe. Klart. Men så er det godt, at Johnny Boy, han kan parkour. Enemy spotted, that's what I know. That's what I know! That's what I know, vil du self-revive, eller hvad? Stop nu! Hvad? Jeg forstår ikke, hvad det er, du prøver på. Men don't mind if I do, thank you very much. Du har også lige en okay mask der. Okay, helt sikkert, boy. What? I røvhullet igen? Hvad? What?